røveri. Hip med pengene. Kom så. Hip med dem. Kom så med dem. Der er røveri over ved Eid. Nej, det må jeg så fortælle til politiet. Politi, der har været et røveri. Har der været et røveri? Ja, over ved Eid. Nå, så kommer der sammen. Politi, godt du kom, der har været en røveri. Hvordan ser røveren ud? Han havde en hvid trøje, en sort hat, og han gik bevæbnet med en pistol. Nå, pistol. Ja, hey, det er ham der. Hey, Efter ham. Jeg kommer sammen. Pokkesarse.